I 1942, der kom du til Danmark som krigsbarn fra Finland. Kan du huske, hvordan det var at komme til et fremmed land? Ja, det kan jeg sagtens. Altså for det første var det jo en enorm lang anstrengende rejse med tog op over Bottenviken og så ned igennem Sverige. Og jeg ved ikke præcis hvor mange dage vi rejste, men en 3-4 stykker har det nok været. Så da vi omsider nåede frem her til Haderslev, der var jeg dødtræt. Min plejemor stod siden af det, jeg havde sovet i over 30 timer bagefter. Og det skal som nok være rigtig en bitte knægt på 7 år, har jo ikke så mange kræfter, det er sådan en lang tur. Men der var mange, der blev sendt hjem igen efter krigen, eller et år altså, efter? Til Hoptrup, den lille landsby, jeg endte i, der kom vi en 12-15 finnerbørn. Og efter et års forløb, der var vi kun 2 tilbage. Olavi Oksa og så mig. Han blev til 1947, og så blev han også sendt hjem. Og på det tidspunkt, der var jeg måske ikke finne mere, men var blevet dansker. I påsken 1992, der ringede telefonen, og det lød en stemme i den anden ende. Dag, Kai. Jeg hedder Olavi. Kan du huske mig? Og det kunne jeg da i hvert fald, for ham har jeg mange gange tænkt på. Dengang betragtede jeg ham nok som en slags storebror. Og det var så ham, der fortalte om, at man i Finland havde lavet en forening af finnerbørn, der var vendt hjem. Og han foreslog, at jeg skulle prøve at starte noget lignende hernede. Og det gjorde du så? Ja, det har jeg da prøvet på, og efterhånden der har jeg da forbindelse med en 5-26 finnerbørn rundt omkring i landet, fra Fanø i vest og til København i øst. Og vi har da planer om at prøve at udbygge det mere og mere, og prøve på at skaffe kontakt til endnu flere. Og i løbet af sommer og efterår, der var det så heldigt, at Foreningen Norden her i Haderslev reklamerer med, at de har et arrangement på museet i anledning af Finlands 75 års uafhængighedsdag. Og den hæftede jeg så også på, sådan at vi mødtes derude for første gang, dem der boede her i nærheden. Vi var 13, og så var vi her hjemme ved mig bagefter og startede den egentlige forening. Ved det møde der aftalte vi, at vi skulle mødes den første lørdag i juni. Angående den forening, du vil også stifte, hvad skal man gøre for at komme i kontakt med dig, og hvordan? Ja, det nemmeste det er at skrive et lille brev til mig. Og så skal I selvfølgelig have adressen. Og skal vi nøjes med det danske efternavn, så kan alle stave til det. Kai Schmidt. Og adressen det er P.A. Madvisvej nummer 17, 6100 Haderslev. Og du har også telefon? Jeg har også telefon, ja, men jeg kan nogle gange være lidt vanskelig at træffe, fordi arbejdsdagene kan være lidt lange, men om aftenen er jeg der som regel hjemme. Det er 74 52 55 08. Og der er man da meget velkommen til at ringe, enten hvis man finder barn, eller hvis man ved, hvor det bor en, som stammer fra Finland, og altså helst også er krigsbarn. For det bor mange andre finner i Danmark, men de er indvandret senere og har fået arbejde her i landet rundt omkring.